Vi er i dag taget ud til boligselskabet Sjælland, og her er vi i dag på besøg i Æblehaven og Rønnebærparken. Og jeg vil gerne høre lidt om, hvad er det her boligkompleks for et kompleks? Jamen, Æblehaven og Rønnebærparken er jo en bebyggelse, som er par 30 år gammel, som i sin tid gik under navnet Helgebakken, hvor det er jo bygget i en størrelsesorden, hvor man efter byggeriet start jo fik mange beboere, som var udsluset fra blandt andet Sankt Hans Hospital i forhold til mange psykisk syge, som kom ind og bo her. Og der er mange store, rigtig gode lejligheder her, som også gjorde, at mange familier boede her i forhold til, at store, gode familier med venlige boliger herude. Og området har jo igennem de her godt 30 år jo haft forskellige problemstillinger og forskellige ry, og der er lavet en masse positive tiltag igennem årene. Siden 94 har man kørt såkaldt boligsociale tiltag herude, hvor man i slutningen af 80'erne lavede nogle helhedsplaner herude for at give bygningerne lidt ændringer. Og midt i, det har været lige omkring slutningen af 80'erne også, ændrede man navn fra navnet Helgebakken til Æblehaven Rønnebærparken, som det så hedder i dag. Ja. Det er to selvstændige afdelinger, som har været sin afdelingsbestyrelse indtil udgangen af 2016, hvorefter det bliver slået sammen til en stor afdeling med ca. 900 lejemål. Ja. Jeg har også læst, at der skal foretages noget renovering. Hvad går det ud på? Jamen, planen er herude, at man i samarbejde med, altså som sagt, Boligselskabet Sjælland, Roskilde Kommune og Landsbyggefonden skal i gang med en helhedsplan, som indebærer, at man skal lave en renovering af boligområdet, lejlighederne, som skal være mere tidssvarende og mere miljøvenlige, således at man kan man sige prøver at få lejlighederne i up-to-date, i en bedre stand, få lavet noget isolering, så man kan spare noget energibesparende foranstaltninger og forskellige ting, men også forhåbentlig tiltrække andre typer af beboere. Nogle kalder det ressourcestærke beboere, så området herude vil være et mere attraktivt sted at bo. Hvad er dagcenteret, og hvad er det for en funktion? Dagcenteret, det er et center, vi samarbejder med. Et dagcenter, der ligger herude, hvor folk bliver visiteret til igennem Roskilde Kommune. Hjemmepleje og aktiviteter er der derinde. Der er træning, folk, der kan brække en arm. Sundhedscenteret er lige flyttet herud som en stor afdeling herude i dagtræningscenteret. Men dagcenteret, det er mest vores samarbejdspartner herude. Hvad er det så for nogle funktioner? Nu siger du genoptræning. Og hvordan kommer de personer herud? Det kan være folk, der har brækket en arm eller et ben og skal gå til genoptræning. Så bliver de visiteret, at deres læge skal til noget træning. Og så kan det være herude i træningscenteret, der ligger her i bebyggelsen. Ja. Men det er altså alle former for genoptræning, kan man sige. Jeg tror, de har specialiseret sig i bestemte ting rundt omkring på det. På centrene. Ja. Hvad andre ting vil du fremhæve i jeres? Jamen, vi har jo sundhedsafdelingen herude. Vi har noget, der hedder Grønt Hus. Ja. De har været i nogle år herude som en lokal afdeling. Og tilbudt borgerne at komme til vægtkontrol, gå til zumba, hjælp til diabetes, kostplaner og i det hele taget lave aktiviteter med herude. Ja. Vil det sige, at der kan folk bare selv komme? Ja, de kan gå ned. De er der hver mandag, ja. Og der kan de gå ned og træffe dem. Ja. Er det så kun folk her fra området, der kan komme i jeres sundhedscenter? Nej, der kommer også folk fra andre steder i byen, ikke? Men jeg har også set med hensyn til tilbud inden for sundhedsområdet, der har I nogle ting, der starter her. Let motion, hvad er det? Jamen, det er for eksempel de mennesker, som ikke kan
gennemføre Zumba? Det kan være noget, hvor man måske sidder på en stol eller sådan. Altså det hele taget, så det ikke er så voldsomt for kroppen, ikke? Og så har jeg også motion i naturen. Hvordan er det tilrettelagt? Det foregår, det er sundhedsafdelingen, der har det, og det foregår op i vores idrætsbibliotek, hvor der er et grønt område. Der er maskiner op, man kan bruge udendørs motionsmaskiner. De kan lave forskellige aktiviteter deroppe. Ja. Men det er sundhedsafdelingen, der laver sådan et program. Ja. Og det er for alle i Roskilde. Det behøver ikke kun være beboerne. Prøver I også ligesom at motivere folk til at være og bevæge sig, altså motion og bevægelse? Altså, vi laver nogle gange noget opsøgende arbejde i det boligsociale, og så kan jeg gå rundt med en fra sundhedsafdelingen, og de borgere, vi møder her fra Æblehaven Rønbergvej, fortæller, hvad vi har tilbud. Og nogle gange er der nogle af dem, der kommer og hører nærmere om, hvad det er, ikke? Ja. Nu med hensyn til bespisning, hvordan foregår det derovre i dagcentret? Det er man visiteret til igennem Roskilde Kommune. Så det vil sige, at der kommer mad hjem til dem, der er visiteret til, og kun til dem. Ja. Men jeg kan fortælle jer en del, som måske skulle være visiteret til dag- og træningscenteret. De kommer her og spiser, fordi man kan dufte maden her i beboercaféen. Det kan man ikke. Og det sociale. Så nej, for det kommer jo hjem og ja. Er tilberedt, ikke? Ja. Er der andre ting i dagcenteret, du gerne vil fremhæve? Nej, jeg synes, vi har været inde om det, vi har. Vi havde, jo, jeg kan jo lige sige, at hjemmehjælperne, sundhedsassistenterne, ja. Var på et tidspunkt over i dagcenteret. Ja. Vi havde et kæmpe samarbejde, også fordi de var i nærheden. Vi har jo en del ældreboliger. Hele blok 74 bag ved caféen, det er jo ældreboliger. Ja. Men de er desværre flyttet ud i den anden ende af byen. Til fordel for sundhedscenter og sådan. Ja. Der bliver lavet nogle andre ting. Ja. Beboercafé, hvad er det? Det er et tilbud, som Boligselskabet Sjælland har til deres beboere. Hvor man kan komme og få lidt mad og lidt socialt samvær og skabe sig et rigtig godt netværk. Hvem er det så, der kommer? Er det kun for beboerne her? Nej, det er for alle beboere i Boligselskabet Sjælland. Ja. Nu siger du, at de kan komme og få lidt mad. Hvad tilbyder I? Jamen, vi har morgenmad, og vi har smørbrød, og vi laver varm mad, som bliver serveret mellem 11 og 12. Og så har vi sådan en månedsplan, så man kan se en måned frem, hvad den varme mad består af. Vil det sige, at det kan godt være beboere eller personer ude fra byen, der kan komme her og spise deres middagsmad? Ja, og vi har også mange, som henter den og tager den med hjem og spiser den senere på dagen. Det er ikke noget, de skal være visiteret til? Nej. Okay. Hvad andre tilbud har I end det? Ja, vi har jo fra 1. i 10. og frem til 1. i maj, der har vi frivillige, som åbner hver søndag fra kl. 14 til 16, hvor der er gratis kaffe og gage, hvis man synes, de mørke måneder er lidt lange. Om sommeren så griller vi. Og så i samarbejde med Jens og Pia, så er der sådan noget som morgens aften og julemiddag og sådan nogle ting. Hvem udfører sig alt det arbejde der med at lave mad? Ja, det gør jeg til dagligt sammen med en masse frivillige. Ja. Hvem er det egentlig, der udfører det arbejde her ude oppe i Gitte? Det er jo så frivillige, og så har vi praktikanter fra jobcenteret, og der er nogen, der kommer ud og skal yde deres samfundstjeneste, hvis de har fået en dom på for eksempel 14 dage. Så kan de risikere, at de er her i caféen hos Gitte. Har du andre eksempler på personer, som I hjælper ved at ansætte dem her i caféen? Altså, de er i et forløb, de er ikke ansat. De får ikke midler for at være her, vel? Men man kan sige, at vi har en i øjeblikket, som er 3 dage i praktik herude og hjælper i køkkenet, går til hånde, og så går vedkommende på sprogcenteret 2 dage om ugen. Hvordan er det startet på sådan en café? Jeg tror, det startede som en søndagscafé. Og så skal man jo sige, at afdelingerne Æblehaven Rønmerbank ligger faktisk lokale gratis til rådighed. Så det er ikke sådan, vi betaler husleje for at være her.
Og så har man startet op som en søndagscafé. Og så har det, må det have udviklet sig, jeg ved det faktisk ikke helt, det ved Jens, udviklet sig til, at man er gået ind og så lave en café til hverdag. Er det også sådan, at der er nogle, skal vi sige, andre aktiviteter, end bare, at man kommer og spiser? Jeg tænker på, nu siger du søndagscafé, hvad hygge og... Jamen meget af det er baseret på hygge. Okay. Jeg vil sige, de er rigtig gode til at tage imod nye, men ellers er der jo et fantastisk sammenhold her til hverdag. Så det bliver der brugt meget tid på at drikke en kop kaffe sammen og, eller læse avisen, hvis det er det, man har lyst til. Hvordan får I folk til at komme? Hvordan får I det ligesom publiceret? Det har nok været mest mund-til-mund-metoden, som har gjort det. Vil det sige, at det her beboercafé, det er sådan et virkelig samlingspunkt for hele området? Ja, det er det. Ja. Hvad betyder det for dig at være med her? Det betyder rigtig meget, og fordi der er mange, der også har brug for en hånd til, det kan være små ting, deres telefoner eller et brev, eller det betyder rigtig meget. Erna Christensen, du er beboer her i Rønnebergparken, ikke? Jo, det er. Og hvordan er du kommet herud? Jamen, det var sådan et tilfælde, hvor kommunen og boligselskabet de klokkede, og så fik jeg lejligheden. Og det har jeg været glad for lige siden. Har det været et ønske fra starten, at du gerne vil herud? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg søgte en lejlighed i boligselskabet, ja. Men så blev jeg tilbudt det herude, og det er jeg rigtig meget glad for. Ja. Nu er du i dag bruger her i caféen. Er du fast bruger her i beboercaféen? Ja, det kan man godt sige, for jeg kommer her næsten hver dag. Ja. Hvorfor har du valgt at komme her? Ja, men det startede jo med hyggeligt samvær herovre. Ja. Og så har jeg fulgt derop, og vi får jo noget rigtig god mad herovre. Ja. Så det har været rigtig lækkert. Ja. Deltager du også i andre aktiviteter? Ja, altså hvad der sådan er i forbindelse med vores repræsentation for boligselskabet. Ja. Vi har jo to, der repræsenterer boligselskabet, og de kommer her i caféen og laver nogle udflugter sammen med caféen, og det deltager i. Sammenkomster med til Mortens aften og jul og sådan noget forskelligt, det er ret hyggeligt. Hvordan har du det i øvrigt sådan med samværet herude? Jamen, det har jeg det fint med. Ja. Altså, jeg synes, det er nogle søde mennesker, der kommer her. Deltager du i andre aktiviteter her i området? Jeg tænker på, at der er noget motion og... Nej, det gør jeg ikke. Jeg har gået til samværet på et tidspunkt, men det kunne min ryg ikke holde til, og så måtte jeg også stå. Ja, det. Ja. Men ellers, nej, det gør jeg ikke. Hvad betyder det for dig at kunne komme her i beboercaféen? Jamen, det betyder jo rigtig meget, for man lærer hinanden at kende efterhånden, jo, ikke? Så det betyder meget at sige dag til dem. Ikke? Hvordan oplever du det så, når der kommer nye? Hvordan får I ligesom... Jamen, dem synes jeg, vi tager godt imod herovre. Der kommer jo jævnligt døde, og så kommer der nogen, der holder op. Flytter og sådan, ikke? Så det, jeg synes, vi så godt imod dem. De bliver modtaget pænt herovre. Har du indtryk af, at det er noget, alle beboerne benytter sig af, eller trækker man sig tilbage? Nej, altså der er jo nogen, der benytter sig af det, ikke? Og specielt ældre, mænd, ikke? Altså det er jo ikke sjovt at stå og lave mad, ikke? Altså, så de går herover og får deres mad. Det synes jeg er fint. Laver du selv mad nogle gange? Ja, det gør jeg. En imellem, når man bliver lækker sulten, du ved nok, så får jeg samtidig varm mad to gange om dagen. Nu har de sådan en madplan, at går du så hen og ser på den og finder ud af? Det gør jeg ikke. Jeg løber den igennem, når vi får den. Der er til en måned, ikke? Så løber jeg den lige igennem og ser, hvad der er. Og så, jo, der er jo nogle dage, man ikke kan komme, ikke? Men altså sådan, ellers er jeg her hver dag. Ja. Så. Det var dejligt. Du får tak for det, du ville medvirke. Ja, det var så lidt. Ha' det godt. Du er bruger af caféen her. Hvordan har du kommet i gang med det? Det var en dame. Jeg kom op på Røde Kongen. Der kom en dame også, og hun sagde, at jeg kunne komme herud og spise billigt og godt. Ja. Og det gør jeg også, fordi det er billigt. Ja. Og fordi det er meget fin mad, hun laver. Ja. Kommer du her hver dag? Ja. Okay. Også om søndagen. Ja. Der skal jeg være kommet ud klokken 2 om eftermiddagen og få kaffe og boller. Ja. Gratis. Gratis. Ja. Hvad koster maden?
Den koster 35 kroner. Ja. Og for et halvt stykke, det er 11 kroner. Ja. Og sådan en bas, den koster 7 kroner. Ja. Og der er ikke noget med øl og sådan noget lignende. Nej. Der er sodavand. Ja, det er alkoholfrit. Ja, det ja. Siger det i hvert fald. Der. Ja. Har du andet socialt samvær med dem her i caféen? Ja, når jeg møder dem en gang imellem. Ja. Der er en, der kommer op på ruderen, Ruder Kongen også, hvis der ved, hvordan den ligger. Ja. Hvad betyder det for dig at komme herned? Det betyder meget. Når man kan få noget mad. Ja. Og så kan jeg ligge og kabale en gang imellem. Ja. Og det gør jeg hver dag. Ja. Jamen jeg tænker også på, bruger du til som en slags socialt samvær, det at komme ud og tale med andre mennesker? Ja, det kan man godt sige. Ja. Ja, det gør. Deltager du i andre ting hernede? Nej, aldrig. Nej. Hvad får du ellers tiden til at gå med? Ja, nu er jeg... Herfra, der skal jeg op til det tyskerne Aldi og købe ind. Ja. Ellers kommer jeg ud i Netto. Så tager sådan, man kunne tage sådan en vogn, men så fordi det er regnet, så den jeg putter ind i hullet. Man kan ikke få vognen ud, nej, fordi den er frosen. Ja. Det er derfor, jeg kommer hos tyskerne. Aldi hedder det. Ja. Det er på vejen hjemme. Ja. Jamen, jeg tænker også på, altså det, at du nu kommer her, er det noget, du kunne tænke dig at anbefale andre? Ja, det er det. Taler I om det ude omkring, hvor godt det er her i Beboercaféen? Ja, jeg siger det samme til nede på Røde Konge. Ja. Og der er også nogle af de servitriser, som der er mad herude for en gang imellem. Ja. Så kan jeg ned på Røde Konge og aflevere det. Ja. Ja, jeg vil gerne sige dig tak for det, du vil medvirke. Og du arbejder blandt andet her i Rønnebergparken med Idrætsbiblioteket. Kan du ikke fortælle mig lidt om, hvad er ideen med Idrætsbiblioteket? Idrætsbiblioteket opstod på baggrund af, at der var nogle børn og unge, der efterspurgte, at de godt kunne tænke sig noget mere fysisk aktivitet i deres fritid her i boligområdet. På baggrund af det ansøgte vi Realdania og fik støtte derfra til at opføre Idrætsbiblioteket. Og Idrætsbiblioteket er et bibliotek, hvor bøgerne er skiftet ud med idrætsudstyr og legeredskab. Og hvor man kan komme, ældre, ung, høj, lille, og bruge de her udstyr. Man kommer og låne det simpelthen, og gør brug af det nede i de grønne områder og de boldbaner, der er dernede i Idrætsbiblioteket. Man kan også komme og være en del af, vi har haft en masse samarbejde med lokale foreninger, med bordtennis, Roskilde bordtennis, med volleyball, forskellige foreninger, vi har haft samarbejde med, som kommer og laver nogle forskellige forløb, hvor de præsenterer, hvad er bordtennis for børn og unge herude. Hvem leder det? Altså kommer de bare hernede? Er der ikke en leder eller en instruktør? Der kommer frivillige trænere fra de enkelte foreninger. Altså bordtennis har været ude og haft en frivillig træner med, som kommer og laver det her forløb og træner med børnene. Ja. Er det udelukkende personer her fra området, eller kommer de også udefra? Det er primært personer her fra området, men der kommer også enkelte udefra. Efterhånden så er der ret mange institutioner, daginstitutioner, skoler, som ligger langt rundt omkring, som har fået nys om, at der er det her idrætsbibliotek, og som kommer langvejs fra at bruge det i dagtimerne. Er der så ligesom inkorporeret noget med sundhed, kost og sådan noget, eller kører det kun på bevægelse? Det kører primært, altså selve udlånet, det er jo meget sådan spontant, det at man selv kan gå ned og sige, nu har jeg 2 timer, jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Gå over og hente naboen og sige, skal vi lige gå ned og låne nogle stænger til stavgang, eller skal vi låne en kælk og kælke, eller hvad det nu må være. Så det er primært det spontane, hvad man selv har lyst til. Men Sundhedscentret, som vi samarbejder tæt med, har kørt nogle kurser nede i Idrætsbiblioteket, hvor de jo selvfølgelig har fokus på det her med sundhed og kost og bevægelse. Ja. I har også et projekt, I kalder Ungeprojekt. Hvad går det ud på? Vi har det, der hedder Boksen her i området. Og Boksen er en formidler af lommepengejobs og fritidsjobs for unge. Lommepengejobs er for de helt unge, det går helt ned til 13 år, hvor de kan få en afprøvning af, hvad er arbejdsmarkedet for noget, hvad vil det sige at have et fritidsjob. Og når man har haft et lommepengejob, så er man nogle gange lettere ved at få et fritidsjob efterfølgende. Så Boksen sidder sådan set og formidler job og hjælper dem med, hvordan skriver jeg en ansøgning, hvordan får jeg lavet CV.
Og boksen har samtidig også lavet samarbejder med kommunale institutioner, daginstitutioner og plejecentre, hvor de unge kommer ud og hjælper med forfaldende opgaver, lidt oprydning, lidt rengøring og ja. Hvordan får I fat i de unge, der kommer med på sådan et projekt? Der har været lavet en lille folder, som er blevet afleveret i alle postkasser her rundt omkring, og så har vi været meget opsøgende på det også. De unge, der kommer i idrætsbiblioteket, har vi talt med om, kunne det være noget for dig? Prøv at gå ned og snakke med dem nede i boksen. Så ja, både opsøgende arbejde, men også en folder. Så er der lige jeres samarbejde omkring flygtninge, der hjælper i Læsecafé. Hvordan fungerer det projekt? Jamen, det er mange år, at Dansk Flygtningehjælp har drevet en Læsecafé her i området. Den har som start egentlig fokuseret på børn, men er blevet udfordret lidt af skolereform, hvor børnene har fået en rigtig lang dag og tit laver lektierne i skolen. Så der kommer i dag rigtig mange unge mennesker og rigtig mange voksne, som er i gang med VUC eller hvad det nu må være. Så den lever stadig i bedste velgående og hjælper dem, der har behov for at få hjælp til lektierne. Hvem er det, der, altså dem, der hjælper? Hvem er de personer? Det er frivillige for Dansk Flygtningehjælp. Ja. Ja. Hvordan? De har forskellige baggrunde. Det er pensionerede lærere eller ja, bankfolk, tror jeg, vi har. Ja. Så forskellige, og det er ikke nødvendigvis et krav, at man skal kunne lektierne. Det kan også bare være, at man har lyst til at være der og hygge og støtte op om, men der er også nogen, der netop har nogle kvalifikationer, der er gode til dansk eller matematik, ja. Og så hjælper de på bedste vis med de lektier, de må komme med. Er der stort behov for det her i området med sådan noget lektiehjælp? Der er stort behov for det, ja. Det tror jeg, der altid vil være. Altså, der er jo hele tiden mange, der tager en voksenuddannelse og går på VUC, og vi har rigtig mange med anden etnisk baggrund end dansk, som jo kan have nogle barriere i forhold til sproget, hvor de først kæmper med i hele tiden at skulle lære dansk for at kunne komme i gang med en uddannelse. Så der er bestemt behov for at kunne komme et sted hen og få øget sprog og få hjælp til lektier. Ja. Ja. Hvem samarbejder I med generelt om alle disse her ting? Der er en rigtig lang række af samarbejdspartnere. Altså, først og fremmest Roskilde Kommune har vi jo rigtig tæt samarbejde med, og det er rigtig mange forskellige afdelinger af Roskilde Kommune. Det er et sundhedscenter, det er velfærd, det er det her med fritidsjob, vi samarbejder med dem omkring. Vi samarbejder med skolen, sidder med faktisk i skolebestyrelsen. Vi samarbejder med de lokale klubber, med daginstitutioner, har et rigtig tæt samarbejde med Mælkebøtten, som ligger her i Æblehaven. Så ja, det er en rigtig lang liste af samarbejdspartnere, og det er bare så det kommunale, og så samarbejder vi også med frivillige foreninger, med fodboldklubber, ja, bordtennis, hvad det nu må være. Jamen, der har været tradition for, at man har afholdt de her kvindefester på biblioteket i sin tid, hvor vi også var en del af det, med stor succes. Og så har der ligesom været en pause, hvor det ikke længere var muligt at holde det på biblioteket. Så opstod der den her mulighed, at vi har fået samarbejde med Viby Svømmeklub, hvor der er rigtig mange kvinder, der havde efterspurgt det her med, kunne vi lave noget mere for kvinder? Kunne vi lave sådan en kvindefest igen? Samtidig har vi der samarbejde med DGI, som også har fokus på det her med foreningskvinder og gerne vil uddanne kvinder til at blive trænere i foreningslivet. Så vi slog alle de her forskellige samarbejdspartnere sammen og gik alle sammen ind i, at nu ville vi gerne skal stable en kvindefest på benene. Og det blev til en kvindefest over i det nye Sundheds- og Omsorgscenter. Med dans og forskellige oplæg og mad og hygge. Ja. Og de kom selv med noget mad, er det ikke rigtigt? Jo, alle medbragte en lille ret. Ja. Og det var kun for kvinder? Det var kun for kvinder og børn, ja. Og området herude vil være et mere attraktivt sted at bo. Dermed ikke sagt, at det ikke er attraktivt, fordi vi har rigtig, rigtig mange lejere, som har boet her fra starten af, og som er utrolig glade for at bo i Æblehaven Rønterparken. Ja. Altså, hvad er det for en type lejligheder? Er det både handel? Det er etværelses, det er toværelsesboliger, det er treværelses, det er fireværelses, det er femværelsesboliger. Specielt de store boliger er jo beregnet til store familierne, hvor der er jamen, far og mor og to, tre, fire børn. Det er lejligheder, hvor der er to toiletter og således, at man sige, familien ikke står og venter på hinanden i forhold til toiletter og sådan noget. Der er altaner på rigtig mange af boligerne her, undtagen i stueetagen selvfølgelig. Der er mange, der har terrasser, en lille have,
hvor de kan nyde sommeren. Der er ude i området der lave forskellige nyttehaver, hvor folk de kan have en lille havekoloni, kan man sige. Ikke? Så der er masser af muligheder for beboerne herude at være en del af fællesskabet. Der læste jeg netop om de der haver. Hvordan er de kommet i gang? Jamen, det er jo mange år siden, at man ejendommen ligger herude. Der er masser af friareal ind mod. Vi har en haveforening, der hedder Solvang. Og mellem de blokke, der ligger ind mod Solvang, er der ret stort friareal. Og der har man udlagt en del af jorden til simpelthen, at folk kunne få en nyttehave og have jordbær og kartofler og hvad de ellers nu gerne vil have i deres urtehaver. Og det er meget brugt herude, specielt i æblehaven er det en meget stor succes, hvor man stadigvæk har nyttehaver i forhold til, at folk er glade for at gå ned. Nogle har grøntsager, og andre har det bare som pynte med blomster og sådan forskellige ting. Men det er også et sted, folk mødes og snakkes, og der er mulighed for, at de kan vande og sådan nogle ting. Ikke? Hvad andre udenomsaktiviteter har I? Jamen, vi har jo i vores gårdmiljø, der har vi udendørs grillang, hvor folk de kan grille og lave forskellige ting. Der er petangbaner, og der er basketballbaner, og jamen, så er der de her boldbaner, der kan bruges både til basketball og til fodbold, håndbold, hvad man nu har lyst til at lave af forskellige idrætsarrangementer. Så der er rigtig mange muligheder for udfoldelse, både for børn og voksne og jamen, alle aldersgrupper. Petanque er jo meget, kan man sige, den ældre del af befolkningen, som kan spille petanque, når de har lyst, ikke? Og sådan noget. Ja. Nu er det jo et område, hvor der er mange aktiviteter, og vi har været lidt rundt om dagcenter og beboercafé, og vi har også nævnt det der med idrætsbiblioteket og sundhedstjek. Men jeg læste også, altså I har jo også haft det der med brandkadetterne. Ja, og det har vi jo haft, fordi vi i året 2009-10 havde desværre en del påsatte brande herude, hvor at vi jo så synes, at det var trist, at de unge mennesker ikke kunne finde ud af at bruge tiden mere fornuftigt. Og så blev man så enige om, at man ville prøve at lave et projekt, som hed Brandkadetter, hvor man inviterede de unge ind sammen med brandvæsenet og boligselskabet Roskilde Kommune og lave noget projekt, hvor de blev uddannet i at i stedet for at sætte ild, men lære at slukke ild og hjælpe, når der var brug for det og sådan nogle ting. Og der startede vi et 10 ugers hold med 13-15-årige unge, som gennemgik en 10 ugers uddannelse. Og selve det projekt var, kan man sige, en stor succes. De børn, der var med, var meget ked af, at det kun var 10 uger. Og så blev der lidt der sidder sådan en arbejdsgruppe og en styregruppe, og der blev drøftet lidt frem og tilbage om, at man måske skulle kigge på konceptet som helhed. Og det endte med, at man ændrede det til at være et 40-ugers koncept, hvor at 15 til plus 17, som det hedder i dag, kunne byde ind og komme med til brandkadetkursus, så når efter de 40 uger var færdige og havde bestået deres eksamener, så kunne de gå ind i det frivillige beredskab. De lærte førstehjælp, de lærte brandbekæmpelse osv.